Hej og velkommen til TIT, som står for 3 minutters IT. Ideen er her at lige præsentere nogle af de nye apps og programmer, som kunne være spændende at arbejde med på Center 10, så følg godt med. Og dagens program det hedder Grammatip, og det findes på hjemmesiden www.grammatip.com. Ja, som I kan se, så er jeg nu gået ind på hjemmesiden. Den er meget overskuelig egentlig. Den kan noget i dansk og i tysk og i engelsk. Og der kan den lave opgaver. Den har lavet opgaver, kan man sige, til eleverne, som man så kan tildele dem. Og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Man starter med at logge ind. Og det gør man selvfølgelig heroppe. Og det gør man med sit Uni-login. Og en af de smarte ting, det er, at man allerede har fået tildelt sine klasser. Så jeg er for eksempel tildelt hum 6, som jeg har. Og det kan man se under min bruger. Og så derudover så går man bare ind og finder øvelserne her. Og de findes som sagt i forskellige sprog, og i forskellige kategorier, og i forskellige sværhedsgrader. Der er en, der har øvet, som jeg har taget her. Hernede, der ser man så, at man kan hente øvelserne som pdf'er. Det er der egentlig ingen grund til, fordi eleverne kan gøre det. Kan udfylde den på PC eller mobiltelefon eller iPad. Man kan se statistik over deres besvarelser. Man kan selv prøve øvelsen. Så kan man tildele alle eleverne samme øvelse for eksempel. Og man kan fjerne de øvelser, de har fået. Man kan lige skimme her i starten, at jeg har tildelt for eksempel Jonas her. Han har fået 10 opgaver, han har løst 7 af dem. Og dem har han løst med 81% korrekthed. Så det er det, den kan.